velkommen til. Mit navn det er Danish Gamer 625, og velkommen til endnu en omgang søndagschilleren her for min side med noget wow gameplay her. I denne her omgang, der er vi tilbage på vores warrior her, og vi er røget op i level 44, så vidt jeg husker. Og jeg har jo kørt en helvedes masse på ham, sådan jeg sådan har gamet WoW her. Skal vi lige se, ja, så er der der. Jeg synes ikke rigtigt, den der healer, han er så meget ops på mig. Og den der. Og så noget vi skulle også level 45, det er dejligt. Fantastisk. Men jeg er nået til level 45 og ikke 44, men det er jo igennem, jeg har jo siddet og, hvad hedder det? Det hedder jo streamet, det er jo det, det hedder, en del med det her. Wow, virkelig. Så får jeg bare slag nu. Åh, det er godt, healer mig på. Fantastisk. Så kører vi kraftedet det her. Og vi er jo, vi er jo som sagt stadig en hel del i forhold til, til hvad jeg var i sidste video, hvor jeg var på den her kriger. I de sidste to foregående videoer, der har jeg jo kørt noget raid på mine andre characters, og nu er vi tilbage simpelthen. Og så giver vi ellers bare gas på den her. Sådan, kom nu her. Lad mig være løb væk for helvede. Kom nu her. Oh yes. Giv gas. Slå nu. Men vi begynder så småt at komme derop af i levels og sådan noget. Det er jo også super fantastisk dejligt. Kom nu, dø nu for helvede, mand. Det kan ikke være så svært. Hvad, vi kun to, der står og slår på ham her, eller hvad fanden sker der? Nå, der var lige en, der gemte sig deromme bagi. Jeg tænker lige, det var sgu da. Hvad laver healeren? Kom nu ind i kampen, mand. Healer for fuck's sake. Kom nu, heal mig, mand. Og den der. Så jeg har noget spændende her. Vi tager bare det hele med, fordi vi kan altid sælge lortet. Og få lidt dejligt kolde kontanter ud af det. Oh yes. Åh, come on. Så er den der. Hvorfor bliver jeg ikke healet her? Hvad fanden sker der? Hvad er det, vores lille healer han laver, mand? Det er jo helt vildt. Lad nu være med at løbe væk. Og lad nu være med at trække flere over, mand. GG. Sådan. Bum. Fantastisk. Fjert. Det er dejligt. For helvede. Fjert igen, mand. Lad nu være. Wow. Nu kom healeren ind i kampen. Det var fantastisk. Kom nu her. For helvede. Hvorfor bliver jeg fjert hele tiden? Nu bare gas, mand, og så fucking slå den ned. Det kan være så svært. Kom så. We can do this. Oh yes. Arm så her, for helvede. Læg sig, lad os sagt. Så er der en der. Det er smukt. Vi looter hele lortet endnu en gang. Og så giver vi ellers bare gas her på de her små fuckers her. Se om vi har et eller andet spændende her. Det har vi nok ikke. Det er ikke det helt vilde. Læg jer nu ned og dø, mand. Så er den der.
Så det er The Boss Man. Oh yes. Åh, kan man sgu til at trykke på den forkerte knap. Det sker ikke engang imellem. Så fucker vi det lidt op for os selv. Det er sgu også okay. Må man godt. Jeg er helt enormt om det der Fiat der. Kom så. Kan du det? Vi skal bare lige have den ned her. Super, jeg har masser af HP. Det er dejligt. Fantastisk. Sådan. Han er der næsten. Han er der næsten. Nu har vi ham. Så for helvede. Læg sig ned, mand. Oh, leather. Nej, det er sgu lige meget. Plate. Greed. Yes, yes. One-handed sword. Ja, vi greeder sgu også på den. Bare for hyggens skyld. Men så kom vi simpelthen igennem den. Fik jeg noget af det? Nej, det gør jeg kræstet med, ikke? Intet. Whatsoever. Jeg kan se, at vi har to poser her, vi lige kan åbne her. Den har jeg i forvejen. Der er noget boots der. Nice. Fanden har vi dem her. Boots. The legs. Feet. Og det er den der? Ja, det var det. Hvor helvede blev den af? Der. Smukt. Og så hopper vi sgu lige ud her, fordi så er den jo ligesom klaret. Vi hopper sgu videre til den næste her. Vi sætter os lige hastigt i dungeon her. Bedre, så er der en der. Finds the group. Oh yes. Og imens vi lige gør det, så tænker jeg sgu lige, vi tager lige nogle quests her, mens vi venter. Hvor fanden skal vi have? Det var kræftet med hurtigt. Okay, super. Vi kører lige den her også. Det er dejligt. Jeg kan fandme godt lide, det går så hurtigt. Hvorfor rører jeg altid i sådan nogle instans, hvor folk allerede er i gang? Sådan der. Hvor fanden er resten af gruppen her? Det står de her op og fedter rundt, eller hvad fanden sker der? Vi følger bare med her. Så lad os se, ja, så er den der. Så er vi kræftet på igen her. Du lægger dig bare ned, stille og roligt. Så er den der. One hit, one kill. Hvad er det med random? Og vi følger bare med her, stille og roligt. Vi slår ikke på nogen eller noget endnu, før vi ligesom... vi ligesom er klar. Jeg ved sgu ikke, kan han trække det der? Det er jo kræftet med et stort pull, han laver her. Okay, vi giver bare gas her. Så skal healeren eddermame være på sin plads her. Det skider jeg på, han skal fandme have styr på det. Vi hopper bare videre til den næste her. Så er der en der. Boom. Giv mig noget slå på for helvede. Giv mig noget slå på. Så jeg kan ikke se, hvad der er levende, hvad der ikke er her. Det er jo sindssygt. Så længe der er noget at slå på, så slår vi kræftedme på det. Så læg dig dog ned. Også dig. Ej, der er kræftedme ikke mere her. Gå nu ikke. Læg sig. Sådan der, så skal vi bare lige have det sidste ned, hvorfor jeg flyver så langsomt lige pludselig. Det går sgu ikke, sådan der. Ej, det er smukt det der. Ej, det er smukt. Det er dejligt. Se hvad der er. Fuck, der er meget, mand. Ej, den kan vi ikke tage, vi siger bare pass for helvede. Og så venter vi på åbenbart på
The Big Ass Spider Queen her. Må vi se. Ja. Eller hvad? Vi står bare og venter. Super duper. Fantastisk. Så giver vi kræftet med gas igen. Men jeg tænker lidt, at jeg i måske i næste afsnit, tænker jeg faktisk på, at jeg vil prøve at se, om jeg kan lave sådan nogle små handy guides. Og det havde jeg sådan set tænkt mig at gøre. På det afsnit, der kommer på søndag, bliver det så. Der havde jeg sådan set tænkt mig, at jeg skulle prøve selv, om jeg kunne lave en lille guide, et eller andet. Jeg tænker, at det skulle være en mount guide. Det bliver som sagt ikke de helt vilde mount, jeg gør det på. Det bliver sådan lige dem, jeg kan huske, fordi det er jo trods alt et stykke tid siden, at jeg har spillet WoW. Jeg ved godt, nu har jeg kørt de her videoer i hvad? Wow, hvad er det her afsnit? Hvad bliver det? Afsnit 10-11 stykker, bliver det her. Jeg er ikke helt sikker. Men deromkring, og det er jo 10 uger cirkus, jeg har gamet, siden jeg startede op igen. Så jeg skal lige have styr på det, men jeg ved i hvert fald et mount, jeg kan huske, uden at sige, hvad det er for net. Så det skal jeg lige lure, om stadigvæk er der. Jeg hader den her. Jeg kan ikke komme op. Kom nu. Men jeg skal selvfølgelig lige se, om det mount stadig er der, og hvis det er der, så bliver det til en lille spas guide. Sådan er det. Det er bare en lille hygge guide, der kommer til at blive lavet. Og så kan man jo bruge den, eller lade være. Sådan er det jo. Den gider ikke at have. Fuck det. Og vi skal videre her, Vi løber lige lidt videre her. Vi skal lige op til vores tank. Sådan der. Kom så. Op til tanken. Jeg tror sgu, han løber hele vejen, mand. Han puller helt lortet. Damn. Sådan. Vi kan lige så godt tage et par stykker i gangen her. Fuck healer. Nu skulle du også være der. Sådan der. Smukt. Lækkert. Fantastisk. Kræftedme lækkert, det der. Skal vi se her. Skal vi lige have... Wow. Vi er oppe på den anden side, hvor jeg kan se, hvad jeg laver her. Og hvem jeg slår på. Sådan der. Skal vi lige se. Smukt. Ej, det er smukt. Hvad er det for nogen der? Ej, leather, fuck det. Two-handed sword. Ja, vi greeter. Det betyder sgu ikke så meget. Hvad fanden er vores tank henne? Er han løbet frem igen? Jeg tror kræftede. Au, det er han kræftede. Det kunne jeg lige se op på minimappet der. Han har fucking løbet langt for mig. What the fuck? Så må vi jo lige op og indhente ham her. Kom nu, for helvede. Tager han hele turen op, eller hvad sker der? Kom nu. Ja, det kunne man. Og så kommer resten af teamet. Ja.
radaren. Åh, så sidder jeg kræftet mig fast her, mand. Må ikke. For helvede, mand. Jeg tror simpelthen, han vil helt op til toppen her. Skal vi altså også passe på, at vi ikke får alle med lige pludselig. Så der ikke lige pludselig vælter og fucker os op til os. Det kunne altså godt ende galt. Og så skal vi lige have healeren her. Godt det der. Smukt. Og det ligger det der. Sådan der. Så tager vi også lige denne her. Nu skal kræftet mig ikke spille bred der. Sådan. Fuck alt det her. Sådan der. Så fik vi også det klaret. Det er lige meget, fordi vi har noget, der er endnu bedre. Så den lader vi bare være. Og så fortsætter vi kraftedeme op her. Jeg ved ikke, vi tænker stunden her, eller hvad gør han? Det tror jeg. Sluk nu for helvede. God damn it. Men det her, det er jo bare et lille quick run, kan man næsten regne ud her, fordi tanken han vil altså bare igennem her. Skal vi se her. Sådan der, så giver vi gas. Det er jo også meget rart, hvis man bare gør det for XP'ens skyld, så er det jo bare fantastisk med sådan en quick run her. Men jeg tror næsten, vi er ved toppen, hvis jeg ikke tager meget fejl. Burde vi næsten være. Den burde komme herop. Sådan der, så skal der bare sparkes røv endnu en gang. Og han kaster sig simpelthen direkte over den der hus lige her. Han ned. Så tager vi den der. Kom nu her for helvede. Oh shit. Oh yes. Mail, greet, hit, greet. Ja ja, vi tager en til. Det er helt sikkert. Men det får I ikke lov til at følge med på. Mit navn, det er Dennis Gamer 64. Tak fordi I så med.